Bodil Højlund Nielsen har i sin forskning undersøgt over 1000 køer, og hun ser en sammenhæng mellem hårde, beskidte staldgulve og køernes sundhed. Altså der kan være ting ved gulvtyperne, som gør, at de får svært ved at bevæge sig rundt. Det kan være glatte gulve eller ødelagte, revnede gulve, hvor de kan få skader på kloven. På Kvægbrugs forsøgscenter undersøger man derfor, om et gummilag hen over de hårde betonspalter kan gøre gulvet mere rent og skridsikkert for køerne. Morten Lindgaard Jensen peger på, at et gummigulv også er bedre for miljøet. Ja, vi står på en ny gulvtype, som er bygget op omkring spalterne. Det vil sige, det er et gummigulv, som man simpelthen klikker oven på spaltegulvet. Og det drejer sig om her, det er at reducere ammoniakfordampningen ved at man monterer nogle flapper i gulvet, som gør, at den ammoniak, der kommer ned fra gyllekanalerne, ikke kommer op i stalden. Altså overfladen er krum, hvilket betyder, at ejlen den hurtigere løber af, og det giver så en reduktion, som man har undersøgt i Irland på omkring 20%. Dernæst så har det så de her flapper, som gør, at ammoniakken nede fra gyllekanalen, den ikke kan komme op i staldrummet.